Jeg får helt ondt i maven, når jeg ser de voldsomme billeder af mennesker i nød ude i verden. Men jeg får også ondt i maven, når jeg hører, hvordan vi taler om hinanden og ikke med hinanden. Tonen er tit hård, når vi snakker om andre mennesker og om dem, vi ikke kender. Og forråelsen dukker ikke kun op i måden, vi taler på. Forråelsen ser vi også ude i verden. Senest har vi hørt grusomme beretninger om kvinder og børn, der bliver myrdet i Aleppo. Krig er blevet endnu mere rå, fordi mange bryder de humanitære regler, vi ellers har været enige om at overholde. Nødhjælpsarbejdere dræbes, hospitaler og skoler bombes. Nøden ude i verden er rå nok, også uden den hårde, rå tone. Jeg har lige været i Malawi, et af Afrikas fattigste lande, som er ramt af tørke. I en landsby, som jeg besøgte, var der så lidt mad, at familierne måtte spise det, de faktisk skulle så i marken for at få mere mad. Og jeg må indrømme, at det var et meget svært besøg. Vi kæmper jo for at ændre landsbybeboernes grundvilkår, så de bliver i stand til at dyrke jorden bedre og klare sig selv. Men vores arbejde tager tid. Og alt imens sulter Malawi. En sult verden ikke opdager, fordi der ikke er krig. For mig, som ser nøden og mærker fattigdommen, når jeg besøger vores arbejde, ja, så er det indlysende, at vi skal lytte, vise medfølelse og hjælpe. Men mange i Danmark, de bliver skræmt, når de ser mennesker, som sulter, ekstrem fattigdom og mennesker på flugt. Trump, han har vundet, fordi rigtig mange higer efter tidligere tiders tryghed. Og den længsel efter gamle dage, den møder vi også i Danmark. Men de gamle dage kommer ikke tilbage. For at forstå den verden, der er nu, ja, så er vi nødt til at tale med hinanden, blive klogere på hinanden, så vi kan blive trygge. Jeg bliver ikke utryg, når jeg ser fattige mennesker i Malawi. Jeg bliver ked af det. Men ved at snakke med dem, så giver det mig et håb om en bedre verden, hvor vi hjælper hinanden. Det er det, I gør hver dag. Jer, som støtter vores arbejde. Jer, som engagerer jer på Facebook. Og jer, som taler med og ikke om hinanden. Jer, som har fået åbnet WeFood, der skaber opmærksomhed verden over. Jer, som er i genbrugsbutikkerne og tjener stadig flere penge til vores arbejde. Og igen i år gik tusindvis af jer på gaden med indsamlingsbøsserne. Den nylig afdøde Leonard Cohen sang, "Der er en sprække i alting, og det er sådan lyset kommer ind. Det er det lys, vi skal værne om. Det er det, I kæmper for, og vi kæmper for, så sulten og fattigdommen og krigen og mismodet ikke vinder."